Kan alle høre, hvad jeg siger? Jeg er ikke så scenevant som de øvrige, tror jeg. Jeg kommer fra Pugård Service, som er en servicevirksomhed, og det er så dejligt simpelt. Vi lever egentlig af at udføre det arbejde, som I lægger mærke til ikke er gjort, hvis I kommer ud af døren et eller andet sted. Og det kan vi lige at gøre, når I ikke kan se, at vi er der. Så det er bare klar til næste gang, I kommer og skal bruge nogle udendørsfaciliteter på den ene eller anden måde. Jeg var inviteret herinde af Dansk Fakturabørs i dag, kan man sige, og også Dansk Erhverv, til at fortælle en lille smule om, hvorfor og hvordan vi har benyttet alternativ finansiering. Og i det her tilfælde, der er det faktursal, vi har benyttet os af. Som jeg har medvirket i en case, som Dansk Fakturabørs de, har på deres hjemmeside. Og det er lidt det, der står der, det gider jeg ikke læse op. Men det drejer sig om, det er egentlig, at vi fik muligheden for at... Vi er en virksomhed, som dækker et behov, kan man sige, sådan en trykkogebehov for andre virksomheder i servicebranchen. Hvor vi er rigtig gode til at facilitere en masse folk og maskiner til at løse nogle opgaver. Og derfor så kan vi godt være sådan lidt brandstationsagtigt. Og det gør vi så egentlig uden at have en masse fast mandskab. Men samtidig så kræver det også, at vi hurtigt kan få nogle penge i kassen, og vi kan få givet videre til det mandskab, vi nu engang hiver i, når det er. Vi udfører den strive ting, kan man sige, der står herovre i venstre side. Vi gør det for supermarkedskæder, tankstationer, logistikvirksomheder osv. Og som jeg lige var inde på før, så er vores hovedpunkt det er at skabe værdi til vores kunde ved at kombinere noget maskiner og mandskab sammen med noget viden og erfaring. Og det gør vi hen over de skiftende sæsoner på året. En omgang, hvor vi har oplevet, at vi kunne skabe værdi ved faktursalg, det var der, vi havde en salgleverandør, der ringede og sagde, at vi får et skib ind i morgen kl. 15. Har det interesse at købe noget af skib? Og det havde det jo så, at vi kunne aftage en større mængde, da vi lynhurtigt kunne afsætte en faktura på for os en stor sum penge, kan man sige. Men på den måde egentlig også fik forrentet vores frigjort kapital rigtig fint i det tilfælde her. Og så har vores den værdiskabelse, som fakturabørsen også har givet os, det er, at vi får noget, vi får noget frihed i, at vi ikke behøver at selektere kunder fra på grund af lange betalingsbetingelser, men vi kan bare indkalkulere det i det øjeblik, vi giver tilbud, og så sige, at så ved vi jo, hvad det koster. Også kan man sige at facilitere den kredit i den periode, det er nødvendigt. Så er der jo nok mange, der vil spørge med fakturesalg og blive bekymret. Det er også står der en masse ting om her. Og jeg vil sige, at jeg er typen, der er sådan er easy going med rigtig mange ting. Så mine bekymringer, de stammer egentlig ikke, når jeg har tjekket noget ordentligt ud og undersøgt, hvem der er bag ved foretagendet. Så er jeg egentlig ganske tryg ved at sælge tingene. Og selvfølgelig så er det jo ligesom alt andet forretning, så er det jo tillid, der skal opbygges. Vi har jo også som virksomhed skulle opbygge tillid hos dem, der faciliterer, kan man sige, kreditterne hos Dansk Fakturabørs i den anden ende. Og det gør vi jo kvæg, at vi kører nogle fakturer igennem børsen. De oplever, at betalingen kommer til tiden, og de oplever, at vi følger op, så frem at vores kunde ikke betaler til tiden. Så det er sådan hele den del af processen, kører jo egentlig relativt nemt derudaf. For en virksomhed som vores, der var det nok ikke noget større udfordring, kan man sige, at få en kassekredit hen i banken. Problemet er bare lidt, at nu er vi lige på trods af, at Jesper Theilgaard, han snart har skudt vinteren helt ned, jo ikke? Så sker det jo stadigvæk,
i det danske land, at det bliver lidt vinter en gang imellem. Og når vi lige har en periode, som de sidste 14 dage i januar eksempelvis var, der skal vi kunne facilitere rigtig mange ting på rigtig kort tid. Og der giver fakturabørsen, den giver os en frihed i, at de penge, vi lige har været ude at lave, dem har vi på kontoen i morgen eksempelvis. Så vi kan komme videre med vores processer. Samtidig så vil jeg nævne, at fakturabørsen, de har været rigtig dygtige til at følge op, kan man sige, over for vores kunde, hvis de godkender en proces, kan man sige, i det spil. Og der er det jo i det hele taget seriøsitet, det stråler af alle sammen. Så har jeg taget og skrevet lidt om, hvad der venter os fremover. Og jeg tror på, at i den branche, jeg er i, der venter længere betalingsfrister for vores kunder. Og så tror jeg også på, at den slags, hvad skal man sige, finansiering, som fakturasal er, det vil være voksende på grund af fleksibiliteten i det, som vi har oplevet i hvert fald. Og det er egentlig et redskab, vi bruger i samarbejde med vores bank, og ikke i, hvad skal man sige, fordi vi ikke kan få en kassekredit eller et eller andet. Men det vil bare være for os at skulle hen og have en kassekredit, der vil være relativt stor i forhold til, hvad vores behov egentlig er. Måske 80% af året, 90% af året endda. Og så kan vi sige, lynhurtigt skaffe os adgang til den kapital. Så har jeg lige et sidste. Og det er jo sådan lidt, at i morges klokken 9.22, tror jeg, der sender jeg en faktura afsted til en af vores store samarbejdspartnere med en faktura i størrelsesorden 1 million kroner. Og det foregår så sådan, at selve den praktiske proces i, at den kører sig ind hos min kunde, den kører ind hos Dansk Fakturabørs. Min kunde godkender så bare ved en mailbesvarelse, at kan godkende, hvad der står på fakturen, og leverancen er sket i henhold til aftale. Derfra så ryger fakturen så på børsen, og der sidder så nogen her i rummet, faktisk, som måtte næsten kende kursen på den faktur, jeg sendte afsted i morges på det tidspunkt der. Jeg plejer i hvert fald at få en mail her sidst på eftermiddagen, så der ruller formentlig en mail ind med, at vi har fået en kurs, god kurs forhåbentlig, og så den går vi så ind sådan rent praktisk og godkender med noget medarbejdersignatur på en eller anden måde her i aften, og hvis det rigtig går godt, så står pengene på kontoen i morgen. Så det er sådan den korte udgave af, hvordan det fungerer. Og tak for jeres tid. Ja, så altså for lige at opsummere, så foregår det sådan, at du får en faktura ind og sætter den til salg på Dansk Fakturabørs online platform og får pengene hurtigt ind på kontoen som et alternativ til kassekreditten. Ja. Men så er det, at jeg tænker, hvor små fakturaer kan det betale sig at sælge på den her måde, fordi der må jo være en eller anden administrationsomkostning, som er stort set ens, uanset hvad det er for en faktura, og beløbsstørrelser, der er så små, hvor at man kan sige, at det stadig er mere relevant at kunne trække på en kassekredit. Ja, altså hvis det er beløb på 10.000-20.000, så vil jeg da også sige, at så skal man jo selvfølgelig genoverveje, om man har behovet for det. Vi ser behovet i det, da vi har nogle for os relativt store udsving, som gør, at vi måske en måned eller to en gang imellem har et udsving, der er så stort, at vi vil skulle slæve rundt på en relativt stor kassekredit, som vi vil bruge relativt mange kræfter over på vores bank for at forsvare resten af året, fordi de ikke tjener nogen penge på det træk, der burde være, kan man sige. Så jeg tror, at det koster, jeg kan ikke huske, om det koster 300 kroner i grundgebyr eller et eller andet, og så er det jo så kursen på fakturen derudover. Så selvfølgelig, jo mindre den er, jo dårligere en forretning. Så det skal man nok selv rekalkulere på, om hvad der er godt og skidt. Ja,
Lars? Du kan lige måske få en mikrofon hen, inden du taler. Ja. Jeg har en. Tak. Nå, undskyld, du har en. Ja, jeg skal lige spørge en gang. Hvad med betalingsbetingelserne på de der debitorer eller fakturer? Hvis nu de er over 2 år, eller 3 år, eller 4 eller op til 5 år, kan man så køre via den der børs der? Det bliver vi nok næsten nødt til at spørge stifterne i maskinrummet om, fordi at, det er ikke min sag, men i hvert fald op til en 3-4 måneder er ingen problem, og længere tror jeg heller ikke er, men flere år, det er jeg mere i tvivl overfor. Vi har faktisk Juri Setti fra Dansk Fakturabørs siddende her også, så hvis det er noget, du vil supplere med enten nu, men ellers så kan man sige, så har I også mulighed for at høre direkte fra Dansk Fakturabørs, hvordan tingene foregår, når vi er færdige her med præsentationerne. Ja, så er der et spørgsmål dernede. Jamen, vi har jo brug for at vide, hvad er en god kurs? Ja, hvad er en god kurs? Jamen, en god kurs for mig, det er noget, der kan konkurrere med en kassekreditrente. Så, og det opnår vi i de fleste tilfælde. Ja. Så, men det er jo også igen, tilliden skal opbygges. Hvis man sender en faktura afsted i morgen, og man er et firma, der lige er gået i markedet på en eller anden måde, så tror jeg ikke, man får den bedste kurs. Men har man en kunde, som er tillidsvækkende i sig selv, og tør man lige vente på den og vække den tillid også som virksomhed, så tror jeg, man får en god kurs. Det plejer man at gøre. Så der kan være en omkostning for at komme ind i markedet, men så kan man forbedre sine muligheder. Ja? Der er et spørgsmål. Der kommer en mikrofon ned til dig. Fakturabørsen, afdækker den også risikoen for ikke at kunden ikke betaler? Eller er det kun et ligesom gammeldags factoring? Det tror jeg simpelthen lige vil lade Juri svare på. Nå, Kasper. Kasper Olby her, Dansk Fakturabørs. Lige for at runde den anden af der, Morten, må jeg afsløre, hvad din kurs blev i dag? Morten, han havde, som han selv sagde, en lille million på børsen i dag, og den er lige lukket her lidt i 5 til kurs 99,37. Ja. Det kan man vel ikke være utilfreds med. Det kan selv jeg, der regner ud. Så det håber vi også, Morten er tilfreds med. Med hensyn til risiko og så videre, jamen, vi plejer ikke at profilere det på den måde, men man får reelt set også en kreditforsikring, når man sælger fakturen, fordi at det juridiske ejerskab af fakturen bliver overdraget, så det er reelt set ikke længere Mortens virksomhed, uden der er en investor, der sidder og ejer fakturen. Og skulle ulykken så være ude, jamen, så er det jo så, kan man sige, i tilfælde af, at kunden går konkurs, jamen, så er det investor, der sidder og ejer fakturen på det tidspunkt. Så man sælger også hele risikoen. Var det svar på dit spørgsmål? Var det vist. Ellers andre? Så vil jeg gerne sige tak til dig, og vi håber på et stort snefald her snart, så der kan komme noget gang i business. Værsgo. Tak for det. Tak.